Yo, what's up, man? Vi sidder lige her i Scandinavian Studio og arbejder sammen med street singer fra A Friend in London. Og jeg vil bare sige, at jeg er stor fan af A Friend in London, fordi jeg elsker deres sang, New Tomorrow. Hvis du ikke har hørt den, så gå ind og hør den. Jeg laver selv musik, jeg hedder Jonas Preisler, og lige kommet ud med en ny single, der hedder Du Kan Ikke Få Nok, så gå ind og hør den på YouTube. Right?